Yo, put out, flat out. Ja, det tror jeg godt, vi kan nå. Wow! Fuck, det er din tur, Rob. Jo! Ja, det er virkelig sgu smooth. Det? Ja. Det gør jeg satme ikke. Rappe! Skal vi prøve den røde her? Jo, det ligger fandme fedt. Ah, hov! Ja, Mellemberg, han er bare, han har lige præcis min humor, sådan. Altså, han var fucking sjov. Moin! Det hedder, det er ikke Vestegnens Helte, det hedder eller andet. Det hedder, nyt for næveren. Yeah.
Vi skal ned, og vi skal prøve de her gaps der. Nu. Ah. Oh. Nå, var det kun der, de var? Kom der ikke flere? Det var lidt mere ægte, der kom ind til min hoved. Ja, jeg tror, jeg skal ikke kunne det der. Nu kom der ikke lidt mere.